Neorealisme knytter vi til amerikaneren Kenneth Waltz. I Waltz' neorealisme udgør systembetragtningen en vigtig faktor, og de enkelte staters adfærd kan knyttes til deres placering i det internationale system. Systemet er ifølge Waltz struktureret i 3 lag. Det første lag repræsenterer anarkiet. På grund af anarkiet ønsker de enkelte stater at sikre deres egen funktionsdygtighed og varetager derfor selv de arbejdsopgaver, der kunne være inden for de respektive samfund. Dette resulterer i nogle funktionelt ensartede stater, der på grund af deres ensartethed ikke kan fordele arbejdsopgaverne imellem sig på et internationalt plan. Staternes ensartede funktionalitet er repræsenteret i det andet lag. Her begrænser ensartetheden en stat i at tage sig af skatteopkrævning, mens en anden stat f.eks. tager sig af forsvarsplanlægning, ligesom der inden for de enkelte stater er forskellige afdelinger, der tager sig af statens forskellige arbejdsopgaver. De 2 første lag ændrer sig ikke over tid. De er ifølge Waltz permanente betingelser for staternes adfærd. Det tredje lag ændrer sig til gengæld i takt med staternes kapabiliteter. Kapabiliteterne repræsenterer forenklet staternes styrke i det internationale system. Når staternes kapabiliteter ændres polariteten. Ser vi eksempelvis på USA, er USA i dag den eneste stormagt i det internationale system, og her hersker derfor det, vi kalder en unipolaritet. Her er mindre lande, som Danmark, længere nede i det internationale hierarki, og ifølge Waltz agerer Danmark derfor efter denne placering. Unipolariteten kan dog udfordres, hvis en anden stat opnår flere kapabiliteter og herved bevæger sig opad i hierarkiet. Under den kolde krig repræsenterede USA og Sovjetunionen et bipolært system. Hvis alle stater opnår lige store kapabiliteter, siger vi, at der hersker en multipolaritet. I neorealismen er systemets hierarki og staternes placering heri altså afgørende for et lands adfærd i det internationale system.